vi skal have et godt vejr, og vi varmer op. Men princippet i, at man ikke hele tiden løber i samme retning, som man afleverer, men nogle gange løber i en retning, og afleverer hen til den anden på rummet omkring, der skal et der ham, der skal have bolden. Det savner jeg rigtig meget.